Og så har der i dag været stor affaldsindsamling i Danmark, hvor Ribe slog rekord for størst mængde affald indsamlet i byen per person. Og undskyld, vi afbryder nyheden kortvarigt. Jeg får netop at vide, at intet ringere end en UFO er landet på Frederiksberg Gymnasium. Vi stiller derfor omgående om til vores reporter på stedet, Clara Jarbæk. Ja, vi står her på Frederiksberg Gymnasium. Alle befinder sig i en tilstand af chok, fordi en UFO er landet midt i København. Her er Morris, første elev ude af Frederiksberg Gymnasium. Morris, Ja. hvor var du, og hvad foretog du dig, da UFO'en landede på Frederiksberg Gymnasium? Jamen, jeg sad lige inde i mit lokale 1B15 og havde matematik og kiggede på sneaks. Og så var der et fælleskald fra Række til Jan, som sagde, at politiet havde meddelt, at der var en UFO på træet. Hvordan var stemningen på det her tidspunkt? Jeg fulgte ikke så godt med, men jeg tror, at folk skreg, at der nogen, der ringede til deres møde. Vi siger tak til Morris, som tydeligvis er rystet. Hej mor. Vi vender tilbage. Netop nu oplyser politiet, at Frederiksberg Gymnasium er ved at være evakueret. Vi vender derfor tilbage til dig, Clara, som er i kontakt med en ekspert på området, som forhåbentlig kan fortælle os mere. Jeg står nu her med rumforsker Jonas Dam Rasmussen. Kan du fortælle os lidt om begrebet UFO'er? Ja, men begrebet, eller navnet UFO, er en akronym, altså en forkortelse for Unidentified Flying Object, altså uidentificeret flyvende objekt. Det betyder altså, at den her UFO, det kan være hvad som helst. Det betyder altså ikke at være en alien. Jo.